Halløj, og velkommen til. Jeg tænker, at i dag, der skal vi ind og spille Arena. Og det skal vi, fordi at sæsonen snart er slut. Jeg er PT i Division 6. Jeg vil gerne op i den her. Jeg kommer ikke i champ, fordi det kræver 6.000. Det er så meget, kommer jeg til at grind. Men jeg kan godt tænke mig at komme op og få op i Division 7. Sådan, at jeg i slutningen af det der Contender League der. Igen, champion, det er lang vej nu. Det magter jeg sgu ikke lige. Det er vist noget, man, så skal man ikke i fight, jo. Man skal bare sidde og vente, og så skal man komme langt og ikke fight. Og ja, det gider jeg ikke lige. Så vi ser, om vi kan nå Division 7. Det er målet. Jeg ved ikke, om det sker. Fordi, ja, jeg spillede lidt i går, men ellers har jeg ikke rigtig spillet i noget tid. Så, ja, eller tid, noget tid, men jeg er på nogle dage, fordi jeg var væk i weekenden. Men, ej, jeg er stille og roligt ved at komme lidt i gang igen, kan jeg godt mærke. Men om det er arena klar, det tror jeg sgu ikke, det er. Men ved du hvad? Så må vi jo ranke ned, hvis det er det. Og grunden til at spille arena der, har overhovedet ikke noget at gøre med den der Wild Week, der er nu. Overhovedet ikke. Intet, altså. Nej, det er ikke noget med det at gøre. Og ikke fordi jeg scanner i vandkiste, og de er pissiterende. Altså, nej, det er bare fordi, det havde jeg lige lyst. Jeg følte lige for at spille noget arena i dag, kunne jeg mærke. Ej, den skader jo ingenting. Watch, han har for meget liv igen. Hold da. Fuck, han har mange fisk. Jeg tror, jeg er i plus. Jeg kan ikke huske, hvad jeg startede på. Mange er 740. Ej, 750 eller sådan noget. Det er små skridt. Det er rigtig dårligt til ved arena. Jeg er rigtig dårlig til ikke hoppe i fight. Og som regel, altså man får jo en del points ved at, kan man ikke sige. Ja, bare ved at komme sådan højt opad. Hvor altså et kill, hvad giver det? 20. Det er ikke meget i forhold til, hvordan det egentlig bare er at altså, komme opad. Så jeg spiller det nok lidt forkert. Jeg tror, det er det der mit problem. Det kan godt være, at jeg skal bare lande et lortested. Lige få helt godt op, og så fight lidt senere. Men det er bare sjovere at lande og fight folk jo. Det er derfor, jeg bedre kan lide normalt. Selvom det er så bare UFO og scanner og sådan nogle ting. Hvad er egentlig, hvad er jeres yndlings crew pack skin? Det er fordi, jeg overvejede, at man skulle spille med det nye, men jeg synes, det er pissegrimt. Så nu tog vi et andet med den her. Og jeg tror faktisk, altså den her, og så hende der Aya. Hun hedder stadig Aya. Hun hedder Summer Sky. Det er nok mine favoritter. Og hvis vi skulle vælge mellem dem, så ville det nok også være hende der Summer Sky, der er den sejeste. Men jeg kan også godt lide ham her. For begge to at være snige. Hvorfor er det stadig en ting med fake default? Det forstår jeg bare. Det må det være. Hvordan er der en gamer? Nu skal jeg så lige videre her. Det kom til at gå ind, det der. Ja, lidt meget måske endda. Var han ikke død? Au. Okay, han er ligeglad. Fanden. Altså, jeg kommer der. Sådan semi-langt. Jeg synes stadig ikke, jeg spiller særlig godt. Det gør jeg ikke. Men det skal nok komme stille og roligt. Eller, det har egentlig aldrig været der. Men, ej, jeg fik da 200 point sådan tættere på, cirka. Så, stille og roligt. Vi skal nok nå dig. Third party. Eller. For, jeg ved ikke, hvor mange der var. Der var faktisk en del af fighter, så kom jeg lige til sidst. Vi har rullet op. Jeg kan også se, at jeg skal have valgt et andet rep, fordi altså det passer jo overhovedet ikke. Det passer heller ikke. Det passer. Men nu passer det ikke. Det skulle stadig synd, at Bushman han ikke kom i live endnu.
Det er selvfølgelig højt, jeg lige kan holde øje med ham den anden, og så bliver snipe i ryggen af den anden. Ej, jeg fik chok. Hvorfor ikke drukke din mis? Nå. Oh my god, er han sød eller hvad, ham der? Jamen, altså han der irriterer mig. Lad der være. What, kan man hyre dem? Ej, jeg havde lidt mere guld. Så havde jeg sgu da hyret Xiaomi. Kan man det? Det kan man fandme. Ej, det er jeg sgu ked af, jeg ikke har råd til. Der var han. Hej. Au. Au. Ej, igen, igen. Næsten. Let's go! Holy shit, laser, man. What? Holy shit. Kæmpe laser, kønne. Det kan vi lige vide. Ej, jeg har fået et vinder. Ej, det havde jeg ikke forventet. Let's go. Sådan. Rigtigt. Så er der points. I hvert fald lidt. Jeg fik ikke så mange kills, så mange points fik jeg heller ikke. Jeg tror, jeg fik 5 eller sådan noget. Men... Åh, 280 nu. Hvad var den på før? 500. Jo. Det går da meget godt. Det kan jeg være fint tilfreds med. Holy shit, laser. Machine. I'm a laser machine. Ja. Ja, bare indrør det. Han spiller sgu musik. Jeg kan slet ikke snakke. Musik. Let's go. Wait. Er der ikke 100% lige der i dem? Nå, der kan man bare se. Får jeg ramte ham ikke? Jo. Okay. Det gør det. Jeg synes bare ikke, jeg så nogen tal. Det er bare mig, der er blind. Åh, oh, og så er han der. Okay. Hvad fuck? Kommer du derfor? Hvad du være? Det er lidt spændende. Men det kan man ikke. Det er sådan one way. What the fuck? Okay, det vidste jeg så ikke. Sådan at sidde deroppe og være sådan en kant. Det magter man ikke lige. Han er faktisk meget godt lukket med. Ved du hvad, det må de lidt om. Kom, tager jeg under det der. Yep. Altså, nu går det meget godt. Stadig. Nej, så tæt på. Ej, det var perfekt, hvis jeg lige kunne slutte på den her, fordi det var et win. Jeg kommer ikke til at vinde 3-3. Det kommer ikke til at ske. Altså, jeg ved ikke, om det er træk. Jeg ved, hvad jeg har vundet en. Jeg ved ikke, om det var gamet før det her. Ej, der kunne jeg så godt lige have, bare lige have fået 50 mere eller sådan noget, synes jeg. Nok lige. Ja, jeg tog et træk. Jeg skal. Ja, hvis... Når jeg dør, mens jeg stadig er over 4.000 og 40 må det være, for jeg går ud fra, at man mister den der rang. Må ikke man mister minus 40 for at tage boosten, så jeg skal kunne overleve et så jeg skal over 4.040. Ja. Dang it! Form våbnet, den bitch. Ja,
Så skal jeg bare have flere points. Ej, hvorfor lander der en herude? What? Jeg kunne lige forsøge. But not on my watch. Jeg tror også, det er første gang, jeg har fået et kill ved, at der er en, der har brugt en ko, og den så bare blevet sprunget. Fuck, mine hænder, de sveder. Det er helt vildt. Jeg sidder lige og wanker lidt. Så jeg kan få nogle flere points. Ui, hun skulle lige tælle over. Nej, sgu ikke. Billig, så okay. Not fast enough. Jeg er over 4.000 nu. Jeg skal egentlig over 4.040, sådan jeg er sikker. Men jeg kan ud fra, jeg håber lidt, at det er det sidste spil. Nu går lige, der kan dø nogle flere, sådan jeg er sikker på de der pointe der. Inden jeg skulle ind og fight hende her. Sådan, jeg har pointene. Hun er bare en big pump, det er træls. Hvor du er, fuck it. Ja. Sådan skal man gøre det. Meget bedre. Oh my god, jeg er crazy jo. Der var en der. Han har en bedre pump. Så tager ham der op. Der var han. 3 wins i træk. Let's go. Woo! Holy shit. Ja, der er en fejl lige pludselig. Hvad sker der? Jeg klager ikke. Det gør jeg i hvert fald ikke. Og hvis I lige skal bevise, fordi I tror simpelthen ikke på, at kønnen kan være så god. Og det tror jeg heller ikke selv på. Skal vi lige tjekke? Skal vi lige tjekke? Da. Nej. Fuck nej. Jeg døde jo også foran, det havde jeg glemt. Nej! jeg er en hat, jo. Det havde jeg allerede glemt. Jeg prøvede at pikke ham der. Ja, okay. Den tæller. 3 wins i træk. Woo! Bare lad os om den her, den ikke er der. Wee! fucking hell, man. Nå. Okay, men stadig 3 wins ud af 4 til sidst. Det er heller ikke dumt. Jeg ramte sgu godt, synes jeg. Det synes jeg sgu. Uha. Ja. Det kan vi ikke klare over. Det kan vi ikke. Den der, den lidt der øv, men sådan det er. Så kan jeg ikke kalde min video 3 Arena Wins i træk. Eller kan jeg? Ja, det kan jeg ikke. Men ja. Tak for at se med på den video. Hvis du kunne lide den, så mark et like og abonner på kanalen, så kan vi stå pris på. Og så må have en rigtig god dag. Bye bye.